Christian Vestergaard. Kan du sige lidt omkring stemningen i det her, den tidlige Strauss-sange? Jamen, det er jo det her skønhedssøgende og ekstasesøgende. Og jeg tror, han havde altid en interesse i at kunne lade sanger og sangstemme skinne og stråle på en eller anden måde. De fleste sanger man nok sige, at det er meget taknemmelig musik. Det er man har ligesom medvind på cykelstien hele vejen igennem. Det er skrevet for, at man kan stråle. Jeg tror, at Strauss var en fuldstændig virtuos, fremragende orkesterkomponist. Og selv når han skrev akkompagnementer for klaver, så havde han på en eller anden måde orkestret som sit ikke ideal, men sin forestillingsverden på en eller anden måde. Man kan måske lidt sammenligne det med et stort maleri, hvor man kan på lang afstand kan man se de store linjer, men for hvert skridt, man tager tættere på, vil man kunne få øje på nye detaljer. Og det er jo det, et orkester kan, at det kan, ligesom, det kan tegne en stor form, og så kan det udsmykke og hvad skal man sige, en pynte. Jeg tror godt, man kan kalde Strauss for en måske ikke en pyntesyg komponist, men en komponist, der var glad for ligesom at kunne dekorere. Igen det her med at bare få ting til at virke skønne, for skønhedens egen skyld. De her metamorfoser føles også som en personlig metamorfose at spille. Man bliver forandret. Det er en stor oplevelse at spille den her store musik. Som har en så dyb historisk rod, den viden om sammenhæng, som du beskrev i, altså lige i slutningen af 2. verdenskrig, og hvad der må være gået igennem denne her komponists hoved. Og det, som han kunne, det var at skrive musik i det tonesprog, som han kendte og havde haft succes med, men at han alligevel kunne dreje det ind i en så gribende nutidig kontekst. Det synes jeg er helt utroligt. Du har siddet her også, Maj Kuldberg, siden af Karen Vesterberg, spillet violin. Kan du beskrive, hvordan den her rejse var igennem den her musik, som vi nu oplever? At vi har fået i hvert fald varmen, og det er jo altså, det føles også, som om man skal holde styr på alle de 7 stemmer, som jo nu ikke er 23, som Strauss også havde skrevet den for, men jeg sidder i midten og skal prøve at få det hele. Jeg føler som sådan noget klister i midten, der skal få det hele til at hænge sammen i den her fantastisk, hvor det går ind og ud med temaerne i alle stemmer. Og ja, det er jo bare, jeg var helt lykkelig på nogle steder, hvor man får lov til at sidde midt i det, efter man har jo været helt udsultet med musik, så virker det også ekstra stærkt at være med til. Meget plastisk, den her musik. Regnen, der kan vaske dagens hændelse bort. Musikken her er komponeret af Richard Strauss i 1945 i februar og marts. Samtidig med, at verden stod i flammer.